Nå, hvad så? Er der kommet mange? Ja. Er du klar til at fest? Hej. Hej. Gud, du ligner din mor. Vent, jeg skal lige høre alt. Hvad siger du? Er der en, der har dræbt en? Var det ikke dig, der kyssede med ham der har kysset? Nej, jeg er den med kysse med nogen. Var det ham der dølle? Jeg kan huske, du bare elskede at gå til kæphest. Ej, prøv lige at stoppe en gang. Han var så ikke kæreste med Sofie. Du kan I huske ham, der er i situationen, han spillede basket. Jeg kan huske, han stod sådan du. Du var med falsk. Nej, okay, vi starter. Det er dig, du elsker stadig at være kuldtjekker. Nej, jeg drikker stadig. Så kan du bare være på et tidspunkt, du går i skole, og så halvdelen havde damp. Det vidste man ikke, fordi jeg vidste man ikke, hvad damp det var. Jeg kan bare huske, vores matematiklærer, han sagde, at 3x3 svar i sådan. Har du ikke brugt topsmarken? Har du også fået diagnosen? Men du har fået 5 børn, 6 børn. Hvem er dig? Er du stadigvæk nede på havnen? Og hvem er dig? Hvad skete det med, at du tog til København? Så tog du til Esbjerg, nu er du her. Jeg drikker. Det bliver ikke noget vildt, ja. Så kommer jeg her i morgen. Eller kan I lige lave en skål? Jeg skal nok vise jer, hvad jeg skal spørge.